byder jer velkommen til den her ufattelige sjove aften. Til at starte med har jeg lige sådan en observation. Som det ser ud lige nu, har Claus Graven opkøbt det meste af Søndersig. Så jeg vil gerne starte med at sige tak til Claus for at vi må være her i aften. Som alle godt ved, er der jo OL lige nu. Vi er nu lidt skuffet over, at foreningen ikke blev inviteret med til Rio. Jeg kunne nu godt have ligget på sådan en sandstrand med en flot pige ved siden af mig. Ja, Majbrit kunne da selvfølgelig også have fået lov at være med. Men derfor har vi nu lavet vores egen åbningsceremoni. Det starter selvfølgelig med en indmars. Er I klar? Thank you.
Vi har faktisk sat gang i et eksperiment her i foreningen. Vi vil prøve det der nymod stigegolf. Det vil Carl Peter lige demonstrere. Hey, sat mig langt her med hende. Hey, lige på morgenstuen. Som altid ved OL er der en, der skal løbe med faklen og tænde ilden. Her har vi virkelig været på jagt efter en person, der både var ungdommelig, smuk og hurtig, for at I rigtig kunne. Ja, tak. For de pæne ord. Ja, det er så better always anywhere. Det er da ikke dig. Skulle vi to ikke heller gå ned til baren og få en øl? Nej tak. Jeg er forsynet. Jeg kommer lige fra golf. Ja, og desuden så går jeg en hel aften op i skoven, hvor der er sådan en dejlig ekko. Så går jeg til og råber. Hvad drikker Møller? Birkesaft, ja. Men Poul, hvor er faklen henne? Ja, jeg har gerne været til Laurits, som jeg har fået besked på. Har vi ikke med i vores midt i halvværket, eller hvad jeg har? Så må vi jo lave noget i mini-format. Velkommen til. Yes! Så,
Sælger, jeg ringer til min fætter i Sverige. Han sælger. Eller han vil sende kameler til mig. Det har du, og da kameler kom, jo meget, meget dogne. Så meget dogne at takke. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Men jeg kan træne kameler oppe i skoven. Så jeg tog kamel med op i skoven en dag og løbte rundt. Så lige pludselig satte jeg det. Bang! Kamel var det. Hvem kom fra? Det gjorde jæger. Han siger mange, mange gange undskyld. Mig god ven, ellers. Han sagde mange gange undskyld. Du får 50 liter birkesaft. Så vi er god ven. Meget god ven. Meget, meget god ven. Hvis det er ikke, hvad jeg skulle gøre med, så jeg tog op til Hallund Nu Auto. Han der er boning. Han er meget, meget god til at tune alle ting. Så jeg sagde til Donny, kan du tune min kamel? Ingen problemer af det. Bare bakke op på liften af. Og vi bakker kamelen op. Donny kom med to mursten. Klaske omkring klokkerækken. Ja! Hvor er der kvinde over tingene? Ja. Det var ikke lige det, jeg har regnet med. Så jeg spurgte Johnny Kat, hvordan det er fint nok at tunne min kamel, men hvordan får jeg fat i min kamel igen? Han sagde, bare bak op på lift. Jeg har hørt, at i Hallund spiser alle folk. Juleaften spiser de alle folk isengrød med kamel på. Aktivitet. Er der nogen? Ja, jeg vidste. Så skal jeg ned og ræbe fanges pokémoner. Ja! Jeg har den! Ja! Fedt! Så stille. Sid helt. Åh, for sat! Så! Trine! Trine! Åh, oh,
svenske her. De fatter nu om dem. Og så er det et knæthold i glas. Jeg tror lige, du skal holde øve med. Velkommen til Hallum Kro. Vi kan byde på en lækker æblekage og kaffe. Tak så mycket. Kan få også en liten brus til Göran? En brus? Det er mange, mange år siden. Nu har vi sat det ned med loppelænder. Og så har vi haft Frank og ja, havsnak. Har ni græda? Och Göran vill så gärna äta glass. Jan, jag tror skulle ni år. Går ni år helt lugnt? Reina, Reina, jag är helt galt med. De sidder knæet, jeg vil lige have tør nu de øjne, og hvad er der så med de glas? Göran vil æte glas. Han tykker så jättebra om glas. Det kan godt være, at han er jätteglad for glas, men han skal fandme ikke spise vores. Nej, liten Göran. Vi måste væk herifrån. Tag væsken din. Har I nu altså selv væske med? Nu synes jeg godt nok, I skal tage og gå ud. Nej, nu får vi åka hjem. Kom. Det kan jeg godt sige jer, at I skal ikke tage over med, så kan I fandme tage jer. Jeg er nemlig lige ved at gøre klar til fødselsdag. I år? Ja, det er jo 90 års fødselsdagen. Og der skal gæsten sidde. Sådan der. Og her skal fødselaren sidde. Han vil være fyldt 90 år i år. Giv en stor hånd til Dirk Passer. Men så sikkert pænt, så tager de på. Nej, vi klæder dem, nej, hvor ser de strålende ud, altså. Ved I hvad? Så jeg vil gerne starte med at sige tak for alle opmærksomheden i anden første dag. Ved I hvad? Jeg har ikke tid til at fejre. Jeg havde dødtravlet. Jeg lå vandret. Nå, så skal jeg også begynde at se, hvem der er valgt at dukke op til den i fine første dag. Nej, det er Jørgen Ryg. Goddag. Tak for invitationen. Ja, det er meget fint. Kommer slet ikke andre end dig. Jørgen, kommer slet ikke andre end dig. Hold da kæft, er det sådan et fint sted, vi skal være? Tillykke med fødselsdagen, Dirk, og stik mig så den pilsner. Næh, Preben Kås, dags du gamle. Jørgen Ryg, det slutter så tolv. Han sagde også, at du var på vej. Nå, nå, sagde han det. Jamen, det var jeg også. Lige indtil, at jeg var her. Sig mig, hvor fanden bliver den pilsner? Sig mig, har du slet ingen gamle til mig? Jo, den har Jørgen. Den flaske, som jeg købte, var en lille skål til, hvis vi bliver syge. Nej, men det var fordi, jeg var syg hele dagen i går. Skål, Dirk! Nej, vi mangler Ulf. Har de læst deres horoskop i dag? Kender de der stjernetegn, eller bare klokken? Hvorfor kommer du så sent? De andre? De andre har jo været her i en time. Det er fordi, jeg er faldet ned fra 5. sal. Nå, det skulle da ikke tage en time. Nu hvor vi alle er samlet i denne kongressen. Den største af os alle. Ja, det er jo derfor, jeg er kommet. Så vil jeg foreslå, at vi laver en leg
jeg hedder med 90 år. Det går ud på, at man siger det mest morsomste, man kan komme i tanke om. For de fineste med 90 år. Det mest morsomme for de seneste 90 år. Kai Løvring. Jeg vil gerne have tatoveret en sød lille missekat lige over det højre knæ, sagde Fien. Så, jeg har ellers en bedre idé, sagde tatovøren. Hvad er det, spurgte Fien? En giraf, sagde tatovøren. Så er det dig, Jørgen. Jeg prøver på at sige noget morsomt, men det er fandme mig besværligt. Har de nogensinde skaldet 12 pund kartofler med en kam? Det har jeg ikke. Jeg er nemlig egentlig far. Okay, så er det mig. Det var en beruset mand, der ringede hjem til konen for at fortælle, at han havde fået overarbejde. Jo, den er god nok. Han kom ikke hjem for det. Så sagde jeg også til ham, tag det roligt, sagde jeg. Jeg er her jo, og jeg tror godt, det kan en gang til. Nu jeg er jeg endelig været blevet integreret. Så jeg går på jagt, og jeg går ind i jagtebutik og siger, jeg vil gerne købe et gebyr. Skal det være for sang gebyr eller jordegebyr? Skal det være rensdurgebyr eller jordegebyr? Jeg siger, nej, det er fasangebyr, så jeg kan skide på fasan. Så han bliver sur og siger, at man ikke skide på fasan. Man skide på toilet. Jeg siger, at han misforstår. Jeg har aldrig skide på toilet. Jeg skide hele dagen ud i skoven. Kan du virkelig spille altid? Ja, det kan jeg faktisk. Kan du så ikke spille lutu, så vi andre kan få lidt fred? Nå, nu tror jeg sandelig, at jeg vil trække mig tilbage. Det er samme procedure samme sidste år. Ja, det er det samme år efter år. Det bliver aldrig en succes. Nå, det går da nok. Der er der 80 mennesker inden for at se dig, Dirk. Jo, men det er 300 fribilletter ude. Ved I hvad? Jeg tager teksten. Man er jo ved at være en ældre dame.
Og jeg sagde til prinsen, at dit grimme fjæs ville jeg ikke have op på væggen. Usurineret, uformeret og med blodskudte øjne. Han kunne jo skræmme børnebørnene. Næh, så han røg i det lokale biogasanlæg. Og de sagde godt nok, at der ikke var mad og energi i en fra København. Men hvis I nu tager prinsen med på jagt, så er det rigtig fint. Jeg har hørt, at det ikke går så meget op i, at han ikke ser så godt længere. Prinsen kan jo også dyrke sin interesse for mad sammen med fru Molin fra Kroen. Det kunne være lærerigt, i hvert fald for en af dem. Prinsen har jo tidligere lavet mad sammen med herr Molin fra Kroen. Og jeg kan huske, at herr Molin sagde om folk i Hallum, at de ikke var særlig kristne. Og han kan jo i hvert fald passe herr Molins forklæde, så det går jo nok. Ja, og vi talte med fru Vandkær fra Hyggeklubben. Det vil sige, vi lyttede nok mere, end vi talte. For det er en smule svært at få taletid. Men prinsen kan godt komme med i Hyggeklubben. Så kan han sidde og læse op af sine franske digte. Og I skal ikke være kede af, at I ikke kan forstå fransk. Der er alligevel ikke så meget at forstå. Og til gengæld måtte jeg love fru Vandkær, at i min næste nytårstale, den skal slutte med ordene ud bevar Hyggeklubben. Den skide lærke er ikke så sjov, når jeg kan mærke, ingen vil være ven med mig. Har du det som jeg? Er du stramt af himlens fugle og skovens grønne træer? Forstår du, når mit hjerte, det banker mere og mere? Når jeg fanger pokermoner og træner så i chat, at informere jer om,
at regeringen har valgt at forlænge grænsekontrollen. Og det er ikke kun fordi Sverige gør det. Det er også fordi han siger ind til at snart drage ud på turné igen. Så må vi jo tænke på vores egne. Jeg vil gerne starte med at sige til jer, at jeg er utrolig glad for at se, at man godt kan hygge sig gevaldigt, selvom man er stuet sammen i telt. Og du ligner da ellers ikke en, der har problemer med at holde varmen. Jeg har med egne øjne set, hvordan vores nye borgere bliver indlogeret på vores asylcentre. Og jeg vil da gerne understrege, at forholdene er midlertidige. Så bliver det med mange mennesker på et sted. Sådan var det også engang til Venstres landsmøde. Sådan er det ikke mere. Gå over igen, bare roligt. Men når jeg så kommer og besøger vores nye borgere på vores asylcenter, så bliver der rigtig pjattet med, at jeg er den stærkeste kvinde i Skandinavien, når jeg siger. Forleden dag var jeg på besøg ved en cykelhandler, og han fortalte om en ung syrisk knægt, der havde været forbi for at se på en knaller. Der havde knægten jo så spurgt om, der var benzin nok på, til han kunne køre hjem på den. Så havde cykelhandleren sagt, ja, men du skal nok give tank i Tyskland først.